Ja, mand! Nævn en ting. Narden. Se så. Gode. Lige når han kommer. Ja, okay. Lige hovedet, mand. Ja. Fuck, hvor jeg skal skide. Ja, vil gerne komme ud. Så. Hold! Okay, det er kostet stort. Smidt op stormen. Jeg tog en fad i mamma. Jeg fik ikke så varme. Hvad skal du så have? Hvad skal du have? Jeg skal ikke have noget. Nej. Jeg har ikke penge med det. Jeg har. Det var... Gå. Den griner så meget, hvis Sille kommer ind. Nej, det kan du. Jeg svær, jeg bare ikke vil helt op. Får du ikke noget, du skal have, når du bare vil se i. Jeg vil ikke der helt op. Se, det kunne du også gøre, så vil jeg jo lige... Nej, så har du det der kan. Jeg går op, jeg har aldrig prøvet fuldlænden det. Nu er det i hvert fald gået 2 minutter. Så kan du ryste lampen så. Jeg har købt nogle kager til os. Nej, jeg har ikke brug. Så er der pung. Nej. Se, jeg får den. De bager den. Sig det højt. Det siger jeg, tænk på det. Kom igen. Stefan! Vi er færdige for det. Der kommer Tobias der. Tobias kommer gående der. Hey! Alice skriver den. Alice kaster. Tobias tager den. Wow. Tobias kaster den. Alex løber i dybden, og han griber den. Touchdown. For langt kast. Dårlig Alexander. Boom. Hey. Sølv? Nej. Og den ligger helt der, hello. Den ligger helt derovre.